Pension er vigtig for dig, for din familie og for jeres økonomi, ikke mindst på den lange bane. I Hærens Konstabler Korporalforening, Soldaternes Fagforening, der er vi optaget af, at vores medlemmer altid har de bedst mulige vilkår, også økonomisk set. Derfor har vi valgt at flytte jeres pensionsopsparing, hvis du er langtidsansat, fra Nordea Liv og Pension, Velliv kalder de sig nu, og til Sampension. Det går helt automatisk i forhold til de fremadrettede indbetalinger. De vil automatisk gå til Sampension, og det er der, din pensionsordning er fremadrettet. Der er stadig de penge, du har sparet op i Nordea, skal du aktivt tage stilling til, om du vil flytte også til Sampension. Det vil Sampension rigtig gerne vejlede dig omkring, hvad der er det bedste for dig, så jeg kan kun opfordre til, at du kontakter dem. På den side, du er inde på nu, der vil du også kunne se en masse andre oplysninger omkring din pension. Og når du nu er inde, kunne vi så ikke bede dig om at give os din e-mailadresse, så er vi i stand til at kontakte dig med tilbud og vejledninger og rådgivning. Vi ønsker dig tillykke med din nye pension. Vi er sikre på, at det vil være godt for dig, for din familie og for jeres økonomi, også når du når pensionsalderen.